Hej alle sammen. I dag der vil jeg vise jer, hvordan man laver det her. Noget, hvor ham der mand, han er kommet ned i en mine, og skal ind af den dør derom, som jeg kan trykke ud. Jeg gad til at lave en hel boks, så jeg viser jer bare det, jeg har lavet indtil videre. Det, I skal bruge, det er en Lego-mand. Det er lige meget, hvad for en slags. Et par skeletter. I behøver ikke, men I må gerne. En edderkop og et spind, og det behøver I heller ikke. Og 3 myrer, og ja, det behøver I heller ikke. Men ellers så skal I bruge en af de der glatte plader, hvor der kun er én af de her ting står på. Og så skal I bruge 2 af, prøv lige at tage den ud. 2 af sådan her halve nogen. En af de her 1x4 flade nogen. En glat. 1x2 glat. Flade en. Og så ellers bare 3. 2. 1x2. Og 3 1x2 igen. Og så 4 1x2. 2 gange. Så 8 1x2. 2 af de der 1'er. 2 af de der 1x1 flade nogle. Og så en 1x4 flade en. Men nu skal jeg vise jer, hvordan man bygger den. Til at starte med sætter I sådan en her plade. Og med et mellemrum imellem. Og så sådan en her. En 2x1 træ op. Efter det tager I sådan en her. Og sætter en af de her ovenpå. Og en til af dem bare den anden vej. Og sætter sådan en her på. Det behøver ikke lige præcis være sådan en her. Men det så jeg. Så sætter den på herhenne. Hvor at vi så skal til at lave toppen af det. For at lave toppen skal jeg jo bruge de her ting. Som du kan se på kameraet. Ikke den der. Og heller ikke det om bagved. Men de her. Til at starte med tager sådan en her. Og sætter 2 2x1'er ovenpå. Nej, 2 1x1'er ovenpå på den ene side. Og det samme på den anden side. Så tager du. Du må selv bestemme, hvordan den ser ud. Jeg tager sådan en her. Og sætter på her. Og hvis du gerne vil have det der edderkoppespind og det linkede skelet, så skal du bruge sådan en her på den anden side. Og når du har gjort det, det er forkert. De der 1x1'er, de skal være nedenunder. Men når du har gjort det, så skal vi til at sætte det på. Men jeg laver lige det her, så I kan se, hvordan det i virkeligheden skulle have set ud. Sådan her. Sådan der. Det skulle have set sådan der ud. Så drejer vi kameraet lidt. Og sætter det på herover. Nogle gange kan det godt være lidt svært at sætte på. Men det er ikke altid. Men så når du har gjort det, så skal vi have fat i et spind og en edderkop. Nu vil vi nemlig komme til dekorationen. Til at starte med tager du og sætter edderkoppen på spindet. Okay, det er så ret nemt at finde ud af. Og så tager du sådan hen og sætter spindet på her.
Sådan der. Og når du har gjort det, skal vi i gang med dit Lego skelet. Du skal have alle skeletdelene og den her. Det er... For nogen kan den her godt være lidt sjælden, men det er den ikke helt for mig. Jeg har nok 15 af dem. Du starter med at bygge skelettet. Og det er så ret nemt. Sådan der. Og fordi han ikke kan holde den der linke, så har jeg sat den under hans fod her. Men når du så har gjort det, så skal du bare hen her og ikke sætte den på ved den her vej, men med det er lidt svært der. Den her vej. Og det som jeg gjorde, det var simpelthen, jeg tog skelettet og lagde ind bag spindelvævet. Og så skal vi i gang med alle knoglerne. Og det er ret nemt. Det jeg gjorde, det var, at jeg tog et skelet uden hoved og lagde der. To alle mulige forskellige knogler og lagde steder. Jeg kan lægge dem lidt spredt. Og så er jeg næsten færdig. Så mangler jo kun en mand. Du kan bruge alle mulige mænd til det. Du kan bruge ham her for eksempel. Ham her. Eller ham her. Eller måske endda ham her. Men jeg bruger ham her, fordi at han har et bange ansigt. Og ja. Det tror jeg nok, at de fleste vil blive, hvis de blev angrebet af små eller store myrer. Men ja, så sætter vi ham bare på. Jeg har sat ham til sådan, at det ligner, at han går lidt på en måde. Så når han prøver på at komme væk. Og så har jeg også lige sat, så plejer jeg også at sætte en myre der, sådan at lidt ligner myrerne. Jeg er i gang med at spise skelettet, og så kan man ellers bare sætte myrer, hvor man har lyst til. Men det var så det. Du kan selv bygge sådan en boks rundt her, og så med en skat indeni, når du laver noget stopmotion eller noget. Tak fordi I så med. Hvis du har en YouTube-kanal, og du godt kunne lide den her video, og du gerne vil se flere af sådan nogle, eller nogle lidt forskellige, så enten skriv noget i kommentarerne, eller giv videoen et like. Eller subscribe mig. Ja. Helt subscribe. Bare rolig, jeg laver også noget med katte.